my lord to the Christian. God start. Hvad så alle sammen? Er vi i godt humør i dag? Nej. Sut pæk, Christian. Nå, okay, så tjekker jeg da bare om aftens gæst er i godt humør. Hvad så, Mike's Blog? Er du i godt humør? Da man er i helt syngehumør, hva'? Men du mangler lidt energi, Mike. Sådan her skal det gøres. Jeg er fluen, jeg har vinger på. Derfor gider jeg nu ikke gå. Nå Mike, vi skal vist her på rette spor igen. Kan du byde os velkommen ind på din Facebook-side? Hej, velkommen til Mike's Blog. Hey, jeg kan virkelig godt lide den her dreng, fordi han elsker at klæde sig ud som en pige lige så meget som jeg gør. Jeg er din største fan, Mike. Men Mike, hvorfor har du egentlig startet din Facebook-side? Altså, hvad er din drøm? Bliv kendt. At blive kendt? For at sidde og snakke sukkersødt om dine veninder og dine videoer, fordi det er næsten det, man observerer hele tiden, når du gør. Sød, sjov, smuk. En eller anden dag, Mike, så bider en af de der piger, du snakker sukkersødt til tilbage. Mike, du er så lækker, at min hylås lige pludselig falder for dig. Men seriøst, jeg kan godt lide, at folk kender mig, fordi jeg er sjov, du ved, altså. Jeg er sjov, ikke? Men når folk skal fortælle, hvorfor de følger dig, så vil dem, du har snakket sukkersødt om, de vil jo bare stå der og sige: men Mike, han er fandme så lækker. Jeg håber fandme ikke, han er vegetar, fordi jeg vil fandme gerne fodre ham med noget kød, hvis I ved, hvad jeg mener. Men seriøst, det er jer, der laver ars med videoer med, hvad I synes som jeres venner og veninder. Drop det, okay? Vi er alle sammen ligeglade, okay? Jeres ven eller veninde ser garanteret sådan her ud. Ja. Virkelig sexet der. Er det den her person, I gerne vil være sammen med til bøf og blowjob dag? Drenge og piger, jeg har faktisk ikke så meget mere at sige om Mike's Blog, så jeg ved ikke, hvad vi skal lave resten af videoen. Men hvis I har fulgt med på Facebook, så har I sikkert set den her video med, hvor der er et møl, der flyver ind i øret på en mand. I synes sikkert, det er mega klamt, men seriøst, den her heldige satan, han fortjener fandme en præmie for at komme først til mølle. Okay, der døde videoen vist ordentligt. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der så med hertil. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne like, dele, kommentere videoen og eventuelt følge linksene ned i beskrivelsen. Farvel! Sut pæk, Christian. Jeg kan se, der står en fin Pikachu der på stolen, som han åbenbart også gerne ville have haft med på en øde ø. Lad os håbe, at min teori om, at han godt kan lide at dunke bamser, ikke er rigtig. Jeg skal da også bare lære at holde min kæft.